Hej, og velkommen til. Jeg har Brian og Promik med mig i denne her omgang. Velkommen, dreng. Nå, tak skal I have. Og tak for hjælpen fra streamen, Brian. Det var sgu hyggeligt. Det var hyggeligt, at vi gør igen. Ja, for helvede da. Til jer, der ikke lige fulgt med og så den stream, så tænker jeg, så vil jeg sgu da lige vise rundt og se, så kan I se, hvad vi har fået lavet herinde. Fordi det er faktisk ved at blive rigtig godt herinde. Det begynder at ligne noget. Desværre så kommer jeg bare til at skylde Brian en masse kort, så det er noget mig. Jeg har hjulpet en del. Det må man sige. Altså, Brian har sponsoreret alt kort, og så har vi været nede og hentet Netherbrick sammen. Så ja. Det går fremad, stille og roligt. Men vi har fået sat glaspartierne op, og det her det ser pisse lækkert ud. Jeg har fået rettet gangene herinde, så de er stort set ens all over the place. Tror jeg faktisk, at jeg har fået lavet det til. Men vi mangler rigtig meget herinde. Vi mangler en masse korts stadigvæk, så jeg skal på et tidspunkt skære ned og have grindet en masse korts sammen på et eller andet tidspunkt i hvert fald. Men planen er i hvert fald, at her i toppen, i den her øverste række heroppe, der laver vi Netherbrick, og så havde... Brian, havde du nogle af dem der, de der røde blokke der? Dem kan du lave. Det er jo med de der Nether Ward, og så med de der Nether Bricks, som ligger i smeltefanden. Ja. Så lad os se, om han har nogle netherwards liggende et eller andet sted. Det har vi der. Fordi så skal I se her, nemlig guys. Så bliver det bare super fantastisk. Skal de bare ligge på krydser hinanden? Ja. Super. Sådan der. Fordi så bliver hernede nemlig, i denne her afdeling, her imellem det her, det bliver nemlig den her farve. Vi kan lige prøve at sætte en op herover, så I kan se, hvordan det ledes. Det hele det kommer til at spille her. Sætter vi lige op der, bare for sjov. Sådan der. Så bliver det nemlig den farve der. Og så tænker jeg, at vi hernede fra vinduet af, og så hele vejen herned til, der laver vi også den der røde farve der. Og så den sidste afdeling hernede, fra de her bølgede trappetrin, og hele vejen herned til, der laver vi simpelthen den røde quartz. Netherwart-blokken, den laver vi dernede, og så bliver der lava på den allersidste, altså den her flade plade, der er hernede, den fylder vi op med lava. Ja, så skulle jeg da også lige hoppe ned til den, det kunne jeg da godt se. Men hernede, der laver vi lava, og sådan er det. Stille og roligt. Vi laver lava hernede, og får en lille sø op at køre her. Så havde jeg sådan lidt en idé om, at vi måske i den her, i bunden af den her, hvis vi rykker den her en anelse op, måske lige en tak eller to op, og så laver vi et hul her, hvor der så vælter lava ud og ned i selve lavasøen. Det tror jeg kunne være en lille fed detalje. Men lavaen, den kommer altså først på til aller sidst, når billedet stort set er færdigt. Fordi jeg tænker lidt, det vil være rigtig dumt at lægge lava hernede nu, og så vi døber rundt, og jeg ved, jeg falder ned på et eller andet tidspunkt. Det gør jeg i hvert fald der. Og så kan det godt gå galt. Så det er simpelthen måden, vi det her build, det kommer til at gå ud på. Og hvordan det kommer til at se ud på, det var det, jeg mente. Sådan, jeg skal lige lære dig at snakke ordentligt dansk, fordi jeg lærte det i 2. klasse nemlig, så det er sådan, det er. Ja. Men herover der har Brian, han har sat sådan en dejlig lille smeltemaskine op til mig. Vi har været ned og farme rigtig, rigtig meget netherrack, sådan der, yes, det er dejligt, det går rigtig godt. Holy shit, mand, jeg er god sprogspasser, follow in der. Ja. Den bedste. Men den står og kører her stille og roligt, og så skal vi have lavet en masse af de her nether bricks til væggen her, men vi skal have noget mønster i her imellem, fordi der kommer til at være sådan en plade med noget symbol her på alle siderne her, men her imellem, der skal være et eller andet, der ligesom bryder med det her mørkerøde, fordi det bliver sgu for mørkt, hvis den bare får lov til at være rød hele vejen rundt, tænker jeg. Så der skal vi lige have arbejdet på et eller andet dernede. Så der er rigtig, rigtig mange ting i gang herinde med hensyn til det her awesome build. Og det er jo det, jeg egentlig godt kan lide, når jeg sidder og hygger mig med Minecraft. Det er jo de her store build, der tager lidt lang tid, hvor man ligesom kan give gas på alt muligt og komme tilbage til det og så bygge lidt videre på det. De bliver også bare federe, ikke? Altså. Jamen, det gør de altså. Plus det er også, vi skal have lavet rummene herinde. Dem skal vi også have lavet på et eller andet tidspunkt. Okay, yes, der faldt jeg lige ned igen. Se, det var godt, der ikke var lava. Så havde jeg været fucked. Men vi skal også have lavet... Det er Minecraft, der. Ah, men jeg er awesome. Skal jeg bare holde balancen. Ja.
Det er jeg ikke så god til. Jeg er træt af, at jeg sidder og laver den her timelapse lige nu, ellers er jeg kommet over og slået dig. Ja. Ja, Brian han er i gang med en super timelapse, som jeg vil varmt anbefale jer at gå ind og kigge på, fordi han viser rundt på, hvad der er blevet bygget af forskellige ting herinde på serveren. Jeg tror faktisk, jeg får det hele... Ej, jeg får ikke tingene ind i ændre nedad med, men det må blive den gang. Det er så også noget andet, kan man sige. Ja, det er små ting. Men altså, det er sådan en fly-around timelapse, han har lavet af det der. Af hvad vi har fået bygget herinde, og det ser pisse godt ud. Jeg har siddet set lidt på det på Skype. Det ser pisse lækkert ud. Den ligger helt op af maven. Jeg bliver så glad, når du siger det der, ikke? Men herinde, der skal vi have lavet rummene, og nu kan jeg høre, der er lava her et eller andet sted. Det er lidt nede. Det skal vi da lige have fundet ud af, hvor fanden det er henne. Det er nok nede under os. Vi satser på, det nede under os. Men herinde, der kommer rummene til at være, og vi skal have et kisterum. Et opbevaringsrum, altså, og så skal vi have lavet en farm. Både med mad og meloner og med dyr og alt det der. Men hvordan jeg får dyrene ned, det ved jeg faktisk ikke endnu. Minecraft. Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Du kan kun bruge to af hver, ikke? Og så kan du altid håbe dem op. Det er selvfølgelig rigtigt. Det kan vi måske godt lige finde ud af på, det kommer til sidst. Ja. Det kommer til sidst. Så får vi fikset det på et eller andet tidspunkt. Sætter lige det her op, så jeg ved, at det her, det skal være rødt på den her måde her. Sådan der. Hvordan havde vi lavet det? Var det herop? Skal vi lige op og se her. Jeg skal lige op i højden her, for at lave det her. Og få sat den der af. Skal vi se, den skal være hvid, den der skal den, ikke? Så skal jeg lige lure her. Den går hele vejen hen til den der, det vil sige, det skal den ikke, nej. Den skal ikke være rød. Den skal være kortest, ja. Det er mig. Holy shit. Jamen, jeg har bygget så meget på det her. Jeg kender det, men jeg er bare stiget. Ja, man siger så blind på låret. Ja. Der er lige sådan en mellemrum imellem den der, så den skal faktisk være hvid. Skal vi lige bare finde noget kort her, så vi har noget liggende. Bare en enkelt blok, så vi lige kan... Så det ser pænt ud. Sådan der. Så skal vi se, vi havde en kortsblok liggende her et eller andet sted. Der var lige en enkelt der, men det er også bare alt, vi skal bruge. Det er bare lige for at indikere, at... Ja, flot, Anders, mand. Holy shit, så hopper jeg bare ned. Amen. Jeg siger ikke noget. Den er ikke helt op med maven længere, eller hvad? Nej. Nej. Det er ikke lige pt i hvert fald. Lige lidt slæbende. Der tilter den lidt. Den står sådan lidt og tænker, er du sikker på det der? Ja, det der er noget, du er 100% sikker på, hvis det der. Altså, du kommer til at fortryde det i morgen, siger det bare, men siger det. Ja, den skal ikke se sådan ud normalt. Det er ikke normalt i den der. Men det var også, jeg skal også lige sige tak til alle de mennesker, der kiggede med. Det var fandme lækkert at se så mange inde på streamen. Holy shit. Ja, skønt. Der var en super god stemning også. Ja, det var jeg også selvfølgelig meget medvirkende til. Altså, ja. En rigtig god stemning. Ja, der fik du lige prikket lidt til en her fra Ardersdals. Det, holy shit. Og det tror jeg bare er sådan en engangs ting, tror jeg. Ja, og så tror jeg, det er ikke var så længe siden, vi har snakket med Gigs. Ja, det er det. Og så tror jeg, næste gang jeg streamer, så tror jeg bare, at de der mods der, de skal bare give gas på alle de der symboler der. Holy shit. Ah, men det tiltede mig lidt til sidste år. Så sådan er det. Men det var fantastisk at se så mange mennesker. Jeg tror, vi nåede op på 800 eller sådan noget på et tidspunkt. Ja, der var fucking mange. Det var fucking vildt, altså. Og det betyder bare, at vi skal bare streame noget mere, jo. Ja da. Så skal fucking Monster Energy, de skal fucking tage sig sammen. Ja, nu skal de tage sig sammen og få svaret på det tweet, ja. Og så få gang i et sponsorat til DG. Ja, det synes jeg. Der kan vi måske lige få jer til at hjælpe. Ja. Vi skal lige have tweetet Monster Energy. Ja, jeg skal selvfølgelig nok lægge det, hvad de hedder på Twitter, nedunder i beskrivelsen. Så kan I gå ind og spamme den og sige, hey, hvad fanden skal der ske? Ja. Hvorfor er han ikke sponsoreret med Monster? Hvad helvede? Ja. Ja, det eneste er, han lever af for fanden. Han drikker på Monster. Sidder her med fucking lorte bøn, mand. Energikilde. Jeg er gået fuldstændig væk fra kaffe, det er bare har Monster for helvede. Jeg har ikke rigtig noget at leve for. Det eneste, jeg lever for, det er Monster for siden. Okay. Okay. I ved, hvad jeg mener, for fanden. Slap nu af. Så det skal nok gå, men jeg vil bare gerne sige tak for alle de dejlige mennesker, der var inde. Det var fandme lækkert.
Jeg lød tør for mad. Jeg kunne fandme, jeg lød tør for mad. Hvad fanden skal der ske for det? Hvor er en kiks? Jamen det er, fordi jeg falder ned hele tiden jo, så... Så skal de bare... Hele tiden. Skal vi lige over til vores farm? Så de er der, I kan se den. I kan jo også lige se den her dejlige farm, jeg har fået lavet herovre. Holy shit, den er... Den her del er ikke lige loaded her. Skal vi lige have styr på? Så jeg kan se, hvor helvede jeg skal flyve hen. Sådan der. Og så skal vi lige herop. Fordi der har jeg min dejlige mølle her, nemlig. Og så kan vi lige løbe op og hente noget brød. Jeg har noget lækkert brød liggende her. Så Gex ikke... Eller så jeg ikke skal betale Gex, hedder det. Ja. Det er ikke sådan lukket jo fællesfarmen. Ej, det var lidt dødsvineri, synes jeg. Ja. Og det var rent profit fra hans side, altså. Selvfølgelig. Sådan, ja. Ja, han brugte mig som medskyldig. Ja, det er... Det gør han i hvert fald. Gex, han skal altid lige bruge en strømmand. skal jeg lige se, hvor fanden er det, jeg skal hen? Jeg skal herud. Wow, den er slet ikke loaded, den her del. Det går for stærkt, kan jeg godt se. Jeg flyver for hurtigt. Det kan også være, fordi jeg ligger og loader en masse shit her, mens jeg flyver rundt. Nå, det kan selvfølgelig godt være. Nej, det burde det ikke være, fordi jeg flyver så langsomt, at det er jo ikke noget... Altså, det er jo langsommere, end hvis jeg havde gjort det med fyrkeri, tænker jeg. Åh, det er selvfølgelig rigtigt, men vi er også i samme chunk, så den burde jo sådan set være loaded. Lige nu der er jeg ude ved Gex's fabrik, faktisk. Nå, okay. Så du flyder helt derud. Yes. Ja, jeg skulle jo vise det hele frem. Ja. Men så skal vi lige se her. Hvad fanden var det, jeg var i gang med hernede? Det var herinde. Får vi lige fjernet det her. Fordi der skal vi have rummen inde, og det var det, vi kom fra. Men vi kan ikke bygge højere end dertil, fordi der er jo en plade lige her oppe ovenover, hvor næste etage starter. Jeg tænker, jeg vil godt have det sådan adskilt, bare med et lag imellem i hvert fald. Så det ikke... Så det ikke bliver noget gøjserne at sidde og se på. Det er sådan lidt vigtigt for mig i hvert fald. Ja. Ja. Ja, ja. Sikkert. Helt sikkert der. Så skal vi se, ja, så fjerner vi lige det der. Så mangler vi lige den sidste her, så har vi fået lavet den indgang her. Sådan der. Så burde den... vi mangler lige her, kan jeg se. Det skal vi lige fjerne sådan der. Så burde den være der. Det er den også. Det er super. Det ser pisse lækkert ud, det her. Og så har vi faktisk fået ordnet det hele vejen rundt her. Vi har fået vejnet gangene, og vi har fået sat indgangene op og sådan noget. Der er lige det der, det skal også lige fjernes der, men det er små ting. Så selve formen på det her gravet hul, det er ved at være der. Eller det er faktisk på plads, kan man sige. Nu er det bare udsmykningen og alt det her lækre. Men jeg regner med... så faldt jeg ned igen. Holy shit. jeg skal lære at gå og kigge, hvor jeg går henne. Hvad fanden skal der ske? Men jeg regner med, at selve så meget af udsmykningen som muligt, fordi det er jo et rimelig stort billede, det kommer nok til at foregå på nogle streams, tænker jeg. Det kunne faktisk tænkt være meget hyggeligt at sidde og streame det for jer, og så I kan se, hvordan omledes udviklingen skrider frem stille og roligt. Så jeg tænker, at det er det, vi gør på et senere tidspunkt. Så skal jeg selvfølgelig nok lige smide ud, at hey, jeg går live og alt det der på et tidspunkt på kanalen. Jeg smider en video af, fordi det har jo virket, det der med videoen der, det var jo pisse lækkert. Det gav jo en god positiv respons inde på seertallet i hvert fald, så det er i hvert fald det, vi gør. Men har I et forslag til, hvad vi eventuelt kan lave af mønstre her imellem de her firkantede plader, der er over dørene, så må I altså meget gerne skrive det i kommentarer. Feltet og lige smide jeres forslag der. Og hvis I skriver... Eventuelt kunne de måske drønne det på en Instagram og så hashtag et eller andet, så du kunne finde det. Det kan måske også være, det skulle vi gøre. Det var faktisk en rigtig god idé. Tak for dig. Det er fandme... Du er genial, Brian. Jeg kan godt nogle gange. Gør det, at I eventuelt på jeres egen Minecraft sidder, og så bygger I lige et mønster af en eller anden art, og så tager I et screenshot af det, og så smider I det på Instagram med hashtagget GIH, tænker jeg. Ja. Er det ikke måde, man kan gøre det på? Ja. Og så ses vi i næste stream, eller i næste video. Mit navn er DG, tak til Brian og Promix, som har bare siddet og haft et længere sygeforløb i baggrunden. Til vi ses på Brian. Og hej Maja, og farvel Maja, vi ses. Hej hej. Hej hej.